Denne video indeholder markedsføring af New Deal Invest og fondene Pemindi og Pemindi Ac. New Deal Invest ejer aktier i SpaceX, Eli Lilly og Palantir. Husk at investeringen medfører risiko. Se vigtige informationer i beskrivelsen. Velkommen til den her New Deal Invest opdatering på regnskaberne fra SpaceX, Novo Nordisk og Palantir. Med mig i dag har jeg Mads Christiansen for at gå igennem hans tanker omkring de her regnskaber. Så Mads, skal vi ikke bare starte lige på råt med SpaceX, som egentlig kom med et double beat, men er faldet ovenpå den her regnskab? Hvad kan være grunden til det? Jeg tror, grunden er, at markedet ikke præcis forstår det. Det var et fantastisk spændende regnskab fra SpaceX. Og nogle af de ting, som vi har gået og sagt, er Elon ude at bekræfte. Altså, han siger ordret det her med, at lige nu er vi i en situation, hvor at anlægsomkostningerne af datacentre, de bliver tjent ind i løbet af det første års udleje af datacentrene. Så det er, når man har det hele den her CapEx-diskussion, som markedet har i øjeblikket, er CapEx en god idé. Og når man så forstår, hey, den CapEx, man afholder, den tjener man ind ved første års husleje. Anden års husleje er ren profit. Vi kan tage bruttomarginalen her. Lige nu på datacentre anslår Morgan Stanley, at den er omkring 60%. På Vera Rubin datacenter bliver den 80%, og på Feynman datacenter, som er de kommende generationer af Nvidia-chips, der bliver den 90%. Så det interessante, når vi har det her på plads, at compute er meget, meget profitabelt lige nu, det er jo, hvor meget compute kommer SpaceX til at kunne levere. Og i det følgende her, så vil jeg egentlig se bort fra launch-forretningen og Starlink-forretningen, og så bare fokusere på datacenter, fordi det er der, at den store vækst kommer, og samtidig kan man blive forvirret, når der er for mange ting, man blander sammen. Så hvis vi ser på det, vi får at vide på regnskabsmeddelelsen, det er, at i 2026, der når man 2 gigawatt compute. I 2027, der siger Elon, at man når op i nærheden af 10 gigawatt. Så lad os prøve at regne med 8 gigawatt compute. Så siger han også, at i 2027 kommer man op på at have energi og ventilation, cooling til 20 gigawatt compute. Så hvis vi bare siger, jamen så regner vi med, at de 20 gigawatt er online i 2028, altså et år efter, at energien er, så skal man basically bare sætte nogle chips i. Jamen, så får vi altså 2 gigawatt i 2026, 8 gigawatt i 2027 og 20 gigawatt i 2028. Når man spørger Elon om, hvad prisen bliver på en gigawatt, jamen så siger han 30-50 milliarder dollars, at man kan leje det ud for. Og hvis vi tager de 50 milliarder dollars, og jeg vil bruge den, fordi at lige nu er den udlejningspris, de har omkring 50 milliarder dollars, og det er på Hopper og Blackwell chips. Så når de kommer online med Vera Rubin og Feynman chips, så må man gå ud fra, at udlejningsprisen er noget højere, fordi effektiviteten er større. Jamen, så kommer vi til at have, at de i 2026 kommer til at have en annual recurring revenue på 100 milliarder dollars på de 2 gigawatt, i 2027 på 400 milliarder dollars, det vil sige, at vi kommer til at 4x omsætningen i 2027 i forhold til 2026, og i 2028 på 1000 milliarder dollars, det vil sige en 10-dobling af omsætningen fra slut 2026 til slut 2028. Og det vil sige, på datacenterdelen alene kan man regne med, at vi når $1 trillion i omsætning, eller i ARR i 2028. Når man så ser på prissætningen nu, som er $1,5 trillion, så handler vi altså slut 2028 på en price to sales på cirka 1,5 i forhold til det her. Så er det interessante, når man snakker price to sales, det er, hvad er overskudsgraden af de her ting, man sælger. Og så skal vi tilbage til Morgan Stanley, som sagde, at nettomarginalen er de her 80-90% på de her næste generationer af datacenter chip. Så vi har en høj margin business, som vokser helt vildt meget lige nu. Så den næste ting, det er at tænke over, hvis nu at det her det ikke kommer til at passe, hvordan kommer det så ikke til at passe? Og hvis vi tager ned siden først, så er det helt klart politik, altså regulation og så videre. Bliver der lige pludselig sat en stopper for de her datacenter og sådan nogle ting. Og det vil være en kæmpe kæppe i hjulet på de her tal her. Hvis vi tager opsiden, så har jeg den sidste tid været inde på, både i aktieuniverset og også på vores månedsopdatering her fra New Deal Invest, at det for mig ligner, at prisen på compute skal meget, meget op over de kommende år. Compute virker alt for billig. Vi ser
Vi ser udlejningsprisen af 5-6 år gamle chips stige med 40% over et år. Altså man kan sige, det som man for 5 år siden havde håbet på, hvis man var bullish, det var, at prisen holdt sig nogenlunde stabil for de chips, man byggede for 5 år siden, ikke? Men det vi ser, det er, at prisen på at leje dem ud stiger stille og roligt, altså som udtryk for, at de bevarer deres værdi super godt. Og sådan tror jeg også, at vi vil komme til at se det i fremtiden. Jeg vil ikke gå ind i det her, fordi at det er sådan lidt en længere snak, men jeg tror, at compute kommer til at stige væsentligt i pris. SpaceX kommer til at have de højeste marginer på compute overhovedet derude af flere grunde. Den første grund er, at Elon er vanvittigt dygtig ingeniør. Den næste grund er, at man sourcer de bedste chips. Man sourcer Nvidia chips. Og man har lavet et samarbejde med Nvidia, man er eksklusiv til Nvidia, og kommer frem med det her under regnskabsmeddelelsen. Og det er, jeg tror personligt, at de to gutter her, de satser på hinanden. Altså de ser den her kæmpemæssige fremtid, og så satser de på den sammen. Så det tror jeg bliver en kæmpe rygvind. Og så den tredje årsag til, at marginerne bliver høje for SpaceX, det er, at man har Grok og Cursor. Så en del af den compute, man sælger, kommer man til at sælge som færdig kunstig intelligens, og der vil marginen blive højere, fordi man skal ikke dele den med Anthropic eller OpenAI. Ud fra tallene ligner det 1 trillion i omsætning i 2028, baseret på de tal, der kommer fra datacenter. Hvis man tager opsiden med, som jeg taler om her, så kan vi komme til at se væsentligt højere tal. Jeg har heller ikke bygget ind i den her model, om man kommer til at stable noget mere energi på benene til 2028. Ja, så et voldsomt bullish SpaceX regnskab. Og så spurgte du mig om, hvorfor den falder. Og jeg tror simpelthen, at jeg har sådan også været ude og spørge folk, som er bearish, har I prøvet at regne på tallene? Jeg har prøvet at regne på, hvor meget compute de kommer til at sætte op. Og jeg har jo længe talt om det her med, at computen, den tjener sig ind det første år, man lejer den ud, og talt om, at der har været rygter i markedet om, at man er ved at opstille 4 plus 4 gigawatt ekstra, eller gigawatt ekstra, så de her 10 gigawatt slutningen af 2028 var sådan lidt kendt i markedet. Har I prøvet at regne efter, hvad det vil betyde? Og grunden til det er, at så kommer man frem til en omsætning på $1.000 milliarder i slutningen af 2028. Og det er ikke en forecast, altså det kan gå både den ene og den anden vej. Det kan ende med at blive $500 milliarder dollars, eller det kan ende med at blive $2 trillioner i omsætning i 2028-2029. Så jeg tror simpelthen bare, det er, at man ikke kigger tingene igennem ordentligt. Og det kommer vi måske tilbage til Palantir, fordi det er også den fejl, folk har lavet med Palantir. Når vi har længe sagt, at Palantir er ikke dyr, men folk siger, jo, prøv at se, price sales af det her. Så siger vi, ja, men vi tror, at væksten bliver 100% fremadrettet af høj margin vækst. Og det vi ser ind i SpaceX, det er ikke 100% vækst, det er 400% vækst af høj margin omsætning. Så det er derfor, at når man kan ikke kun bruge price sales, og så siger man noget er dyrt eller billigt. Man er også nødt til at lave nogle antagelser omkring den underliggende vækst i forretningen. Det har jo længe været kendt, at Elon Musk og Jensen Huang har haft et ret godt og tæt professionelt samarbejde og venskab til hinanden. Blandt andet så var Elon jo en af de første, der købte de her chips fra Jensen til at lave OpenAI og så videre. Hvorfor kommer det her samarbejde til at fungere så godt, og hvorfor fungerer det måske i praksis allerede så godt? Jamen, der er mange ting i det. Jensen har jo længe talt om, at Elon Musk er den dygtigste ingeniør. Så der er den her historie omkring, da man skulle bygge Colossus datacenteret, at ingeniører i industrien var enige om, at man kan ikke sætte mere end 30.000 GPU'er sammen i et datacenter. Og i øvrigt så tager det et par år at bygge et datacenter. Og så tog Elon Musk en uge i sit sommerhus, og så fandt han en løsning på at sætte 100.000 GPU'er sammen. Og så i øvrigt så byggede man datacenteret på altså fuldstændig vanvittig rekordtid, satte man det op. Og det har Jensen Huang taget til sig. Så han har det sådan, at når han kommer ud med en ny chip-generation, så vil han skal have fundet alle de fejl, der er, og bugs, der er ved de her chips, og når man bygger dem sammen til et datacenter. Alle de problemer, der er, dem skal han have identificeret hurtigst muligt og fundet en løsning på. Og der er ikke nogen bedre måde end at give Elon Musk
den første ladning af de her chips her, og så bygger han et datacenter, og så fejlfinder han og finder løsninger på det hele. Så det er en hurtig måde, og det som Jensen Huang også er afhængig af som den største virksomhed i AI-økosystemet, det er, at de chip, han laver, at de lynhurtigt kommer ud og skaber værdi og indtægter til hele det her økosystem. Og der er ikke nogen bedre måde end at give dem til Elon Musk, og så gør han noget med det. Og det som både Jensen Huang og Elon Musk har til fælles, det er jo den her vision om datacenter i rummet, at det er den rigtige og logiske måde at gøre det på. Og det er de to, der skal gøre det sammen. Det er Nvidia chips, der skal i rummet i SpaceX-regi. Og det har de slået pjalterne sammen omkring. Skalaen på det her er fuldstændig koloenorm. Og må ikke også, at der kommer et eller andet samarbejde omkring SpaceX egen chipproduktion, at det kan blive på Nvidia design. Altså så det her, og den her fremtidige vision om datacenter i rummet, det er sådan en vision, som er så stor, at Nvidias størrelse lige nu, det er sådan en kommafejl, eller Nvidia er en lille bitte startup i forhold til datacenter i rummet. Og SpaceX er en lille startup i forhold til datacenter i rummet. Så det svarer til, at den første McDonald's-restaurant laver et samarbejde med den første Pizza Hut-restaurant om, at skulle vi ikke prøve at bygge noget sammen, og så stor er skalaen. Så det er bare et rigtig, rigtig stærkt samarbejde. Og Nvidias mission er jo hele tiden at undgå, at OpenAI og Anthropic bliver for dominerende, undgå, at hyperscalerne bliver for dominerende på datacenterlaget. Og der kan man sige, at her bliver SpaceX måske så voldsomt dominerende i en fremtid i forhold til hyperscalers, i forhold til den skala, der kan komme på, at så bliver Nvidia hængt op på en. Så jeg ser rigtig meget det her som et partnerskab, som de går ind i her, og det tror jeg også, de gør, fordi de har god kemi med hinanden, og de har også sådan en fælles holdning til AI-konkurrencen med Kina og til national sikkerhed for USA og sådan nogle ting. Så jeg tror, at det er ekstremt bullish for både SpaceX og for Nvidia, det her. Mm. Og så fra to selskaber, som er enormt centrale i hele den her kunstig intelligens AI-udvikling, til et selskab, som måske ikke har den samme form for dominans eller potentiale. Novo Nordisk har også afgivet regnskab, og aktiekursen er også faldet ovenpå et ellers helt okay regnskab. Mads, hvad sker der? Ja, altså, og jeg er ikke Novo-ekspert, og jeg kender ikke Novos tal og sådan nogle ting. Det, som jeg ved noget om, det er AI, og hvor verden bevæger sig henad. Så når jeg ser de her overskrifter om, at Novo opjusterer og kommer med gode tal og så videre, og alligevel så falder aktien, så kan jeg godt komme med et bud på det, med min linse på det. Og det som jeg ser, det er, at Novos konkurrent Eli Lilly, de går den rigtige vej med hensyn til AI. Og så ser jeg, at Novo Nordisk har rigtig, rigtig svært ved at gå den rigtige vej med AI. Men lad os lige prøve at kigge på Eli Lillys AI-satsning. Eli Lilly, de er i gang med at bygge en supercomputer. De bygger deres egne modeller, og de træner deres egne AI-modeller, og de laver partnerskaber med AI-native selskaber. Så Eli Lilly er i gang med at blive en AI-enabled medicin-platform. Man satser benhårdt på det næste nye inden for AI, og man har et partnerskab med Nvidia om at købe Nvidia-chips, og om at bruge Nvidias large language models modeller, BioNeMo blandt andet. Så man er rigtig meget på vej ned af den kurs, som jeg ser som den rigtige. Så det overskud, man har i Eli Lilly, det kanaliserer man ind i en AI-satsning i at transformere sig til den AI-virksomhed for fremtiden. Det ligner den rigtige måde. Den vej, som Novo er gået, det er jo, at man har lavet et partnerskab med OpenAI, og derudover gør man helt sikkert også en masse forskellige andre ting. Men den der med partnerskab med OpenAI er sådan en ting, som har mistet en del tillid blandt investorer her den seneste tid. Der har været enormt meget snak om, at Anthropic og OpenAI, at når man bruger dem, så træner man også deres modeller.
Og det vil sige, at den viden, man har internt i en virksomhed, når man lader den tilgå en AI Frontier model, så bliver den viden lige så stille bygget ind i den her AI Frontier model. Det er i hvert fald svært at sikre sig imod. Og det vil sige, at hvis man siger, at det Novo har, den konkurrencemæssige fordel Novo havde for nogle år siden, det var, at man havde været i gang med det her i rigtig mange år. Så man havde nogle meget erfarne medarbejdere, man viste rigtig meget medicinudvikling og alt det her. Al den her know-how, den her viden her, den vil large language models lynhurtigt have inkorporeret, sådan at værdien af den viden er meget mindre. Den viden er ikke så proprietær og det er et problem for virksomheder generelt. Og min personlige holdning er, at jeg er ikke sikker på, at jeg tror ikke, der sker noget forkert, eller at der sker noget, som ikke er i verdens, at verden gerne skal. Det har altid været sådan, at medarbejdere har bevæget sig fra virksomhed til virksomhed og har lært nogle ting og taget det med. Så der har altid været den her diffusion af viden, af proprietær viden undervejs. Nu går det bare meget, meget hurtigere, så proprietær viden bliver meget mindre en konkurrencefordel i fremtiden. Og i bund og grund, så tror jeg, at det, der bliver konkurrencemæssig fordel i fremtiden, det er compute, og så er det proprietære data man har, som man ikke deler med andre. Og det vil sige, langt hen ad vejen, så skal man afvikle compute på sin egen platform, på sin egen datacenter, eller man skal afvikle computet i et harness, og så er vi næsten videre til Palantir, så i et eller andet miljø, eller via en eller anden, som beskytter en. Jeg vil lige knytte 2 kommentarer mere til Novo Nordisk, fordi så man sige, hvorfor i alverden er Novos ledelse så ikke i gang med at bygge en supercomputer, og hvorfor er de ikke i gang med at træne large language models. Og der tror jeg, at man får problemer som ikke amerikansk eller kinesisk virksomhed i fremtiden, fordi det er de 2 lande, at der er adgang til chips. Når chip er knappe og en knap ressource, så kommer man ikke til at se Kina eller USA sige, at vi sender nogle chips til Novo Nordisk i Danmark. Så kommer man til at se de 2 lande prioritere deres egne virksomheder. Og tilsvarende med modeller, og tilsvarende med al den nyeste teknologi. Så man kan godt lave casen for, at Novo Nordisk er en virksomhed, som burde lave den her teknologiske transformation til en AI-virksomhed på baggrund af det cashflow, de har. Men i og med, at geopolitikken er imod dem, så er det måske ikke realistisk, at man kommer til at kunne gøre det, hvor at Eli Lilly vil få masser af, altså have adgang til masser af talent, have adgang til chip, til samarbejde med Nvidia, og også til velvilje fra den lokale stat, og det samme ved kinesiske virksomheder. Så jeg tror egentlig bare, at Novo er et svært sted i forhold til AI, at AI bliver en modvind for Novo frem for i forhold til Eli Lilly, hvor at AI bliver en medvind. Men der har jo været den her med, og jeg husker det meget tydeligt ved den her Jensen Huang joke, hvor han sagde, I'm usually the only Jensen in town. Ja, men han præsenterede jo den her Gefion supercomputer, som jo består til dels af en masse Nvidia chips, som Novo Nordisk faktisk også bruger til at udvikle medicin, hvis jeg ikke skulle tage fejl. Hvordan er det her ikke godt nok? Nej, jeg tror ikke, det er godt nok. Jeg tror, det er alt for småt, og det er også fra en anden tid, hvor at der var Nvidia chips nok i verden, hvor at man ikke var opmærksom på, at det er en knap ressource. Vi ser og geopolitik var ikke præget af statecraft endnu på det tidspunkt. Vi ser en helt anden fokus på det. Den globale medicinindustri er ikke i høj kurs hos den amerikanske administration i øjeblikket, og chips er blevet en national sikkerhed, medicinpriser, medicinproduktion er blevet en national sikkerhed, så man ønsker at opbygge en værdikæde i USA omkring medicinproduktion. Så, men altså, det er klart, jeg vil ændre min holdning, hvis Novo kom ud og sagde, at man havde lavet et samarbejde med Nvidia om at skulle købe for $1 milliard AI-chips af Vera Rubin. Så er det selvfølgelig noget andet. Men jeg tror, at det her det er fra en anden tid. Du nævnte selv, at det næsten var en overgang over til Palantir i forhold til det her med et harness.
Vi har set en ret stor udvikling hos nogle specifikke AI-selskaber, Microsoft, Nebius og blandt andet Palantir, som snakker en del om de her open source modeller, hvor man så skal have et form for harness omkring sit data. Kan du forklare det på dansk, og forklare det for investorer, hvad det betyder? Ja, altså harness er alt det her, som du har brug for som en virksomhed. Vi taler om det her med at beskytte sin data. Så Palantir ligger egentlig som et harness, altså sådan en hardening af din datastruktur. Og det vil sige, at når du bruger Anthropics modeller, eller OpenAI's, eller Nematron fra Nvidia, så gør du det igennem Palantirs harness. Og det betyder, at der hele tiden er styr på, hvilken data bliver delt, hvilken data er der adgang til. Der er også styr på, hvilken model bruger vi. Bruger vi den her model, bruger vi den her model. Hvilke workloads afvikler vi på egen infrastruktur i vores eget datacenter, hvilke afvikler vi i skyen. Og der vil man have mulighed for at sige, jamen okay, de her arbejdsgange, det er helt stille og roligt, det afvikler vi, hvor det er billigst. Altså, når vi skal lave vores regnskab, eller hvad det er, altså, det er der er ikke noget proprietært data i det, som vi mister. Men hvis vi laver noget arbejde, hvor vi arbejder med det, vi anser som vores proprietære data i virksomheden, så vil sikkerheden være høj omkring det, og vi vil typisk afvikle det på egen infrastruktur, eller på en open source model, hvor at man har styr på, at det ikke bliver brugt til at træne store modeller på. Så taler Alex Karp meget om det her med token-effektivitet, at jamen, altså, hvor meget værdi skaber det egentlig for virksomheden, når det er, at medarbejderne sidder og token-maxer og bruger de her modeller. Og der har man også mulighed for ved Palantir at sørge for, at man rent faktisk får skabt værdi i virksomheden ud fra det forbrug, man har. Og så, altså, hele Palantirs forretningsmodel starter med det her ontology-begreb, hvor at det handler om at starte med det her ontology-begreb. Og ontology betyder for en filosof, det betyder læren om det værende. Så det betyder, hvordan beskriver man verden? Hvilke ord bruger man, når man beskriver verden? Hvis man skal beskrive en humlebi, hvad er det så? Hvilke ord bruger man så, og hvordan forstår vi en humlebi? Og det er rigtig interessant, det er, at for at en computer skal kunne forholde sig til verden, så skal vi have et sprog, hvor at vi kan forklare den om en humlebi og sådan nogle ting. Og der er jo ingen grænser for, hvor mange bits man kan stoppe ind om en humlebi, hvis man går ned på atomart niveau. Men man er nødt til at begrænse det til nogle egenskaber og sådan nogle ting. Og den her ontology har været det store problem for mennesker i forhold til at bruge computer og slippe computer fri på internettet. Der har været sådan... Der har været visioner om det i mange, mange år. Altså Web3 har også været kaldt det semantiske internet. Altså det internet, hvor at computeren forstod, hvad der står på internettet. Og med AI er vi kommet dertil, at computer forstår verden nu. Computer forstår, hvad en humlebi er. Og i konteksten, som en AI-model har, der forstår den, hvad er det vigtige omkring en humlebi. Altså hvis jeg spørger en AI, hvordan skal jeg forholde mig til, hvis jeg er stukket af en humlebi, så betyder aerodynamikken ikke så meget, og sådan noget, så er konteksten noget omkring stikket. Så der forstår computer nu os, og computer forstår verden. Og det er det, der er det store ved AI i virkeligheden, og det handler i bund og grund om ontology. Så der Palantir kommer fra, det er, at Palantir leverer ontology. De leverer muligheden for en computer eller et computerprogram i at forstå virkeligheden, forstå en slagmark, forstå en virksomhed osv. Og nu har man så videreudviklet den her ontology-ting. Altså, og ontology er kæmpestort, fordi altså, du kan sagtens prøve at digitalisere en bagerforretning, men hvis ikke at computeren har en eller anden måde at forstå, hvad er det vigtige her, i en bagerforretningsmodel, det er noget med forsyningskæder, det er noget med ovnene, det er noget med, hvor lang tid brødet skal bages, og det er noget med, hvornår bagerjomfruerne skal være på arbejde og sælge brødet og sådan nogle ting. Men hvis ikke at computerprogrammet kan forstå det, så kan du ikke digitalisere en bagerforretning. Men når du har ontologien, og det er det, som Palantir har leveret, og det er det, som de er i gang med at skalere nu, sådan at man virkelig
kan onboarde virksomheder hurtigt. Og det er det, vi ser i deres vækst nu. Deres US Commercial vokser de her 145%. Virksomheden vokser næsten 100% i omsætning lige nu, og det er højmargin omsætning. Og der er ikke andre, der har den her muskel, hvor at man bare kan onboarde en bagerforretning. Det er bare et eksempel. Men hvor man bare kan sige til en bagerforretning, kom med jeres data, så vi har en ontology, der gør, at vores program forstår en bagerforretning, så vi kan digitalisere dig med det samme. Og det næste, som man putter ovenpå nu, det er harness-delen. Altså at man også siger, jamen vi hjælper dig også med at operere sikkert og effektivt i en AI-verden. Og når man så kommer tilbage til regnskabet, så er price sales nu 38. Og det lyder dyrt. Men når man så lige forstår, at det dækker sig over, at virksomheden vokser deres omsætning cirka 100%, og det er høj margin omsætning, så er det faktisk rigtig, rigtig billigt. Og jeg vil sige, at vores research sådan i New Deal Invest peger på, at der ikke er nogen, der kommer i nærheden af at kunne levere det, som Palantir kan levere på ontologisiden og på harness-siden. Så jeg har svært ved at se, at den her vækst på 100%, at den ikke bare fortsætter. Og spørgsmålet er, om den kan accelerere. Da Palantir voksede 30%, der var vi ude i New Deal Invest og sige, vi kan godt se en fremtid, hvor Palantir kan ende med at vokse deres omsætning med 100% årligt. Og der er vi nu. Men AI gør egentlig bare, at det at få nye virksomheder på Palantir bliver hurtigere og hurtigere, nemmere og nemmere. Og når man først har 1000 bagerforretninger på, så kan man godt tænke, men så har man da en stor omsætning med bagerforretninger, men der er jo så altså 1 million bagerforretninger i verden, som man ikke har på. Så på den måde er totalt adresserbare markedet enormt stor, og Palantir synes jeg virker billig, som vi faktisk har synes i et par år nu. Når vi så taler om det her med, at omsætningen vækster rigtig meget, og det er højmargin omsætning, næste års free cashflow bliver næsten det samme som det her års omsætning. Og det er det her med, at når en højmargin business vokser så hurtigt, som den her gør, så taler vi om noget helt ekstraordinært, og så skal værdisætningen være meget, meget høj. Ja, og det er også, altså sådan, den omsætning, som vi havde for 25, bliver 26's frit cashflow. Så det er fuldstændig sindssygt, det der foregår her. Jeg har ikke nogen opfølgende spørgsmål. Jeg har måske et anderledes type af spørgsmål, og det stammer fra en mindre debat, der har været på X. I forhold til det her self-recursive AI-træning, hvor modellerne træner sig selv, så havde jeg faktisk en spændende back and forth med en, jeg følger på X, hvor vi snakkede lidt om, okay, hvis du så kunne have en AI-assistent, som var en CEO, så vi snakker om for eksempel Elon Musk, Jensen Huang, Alex Karp, alle de her CEOs, der er i verden. Hvis du skulle have en af de her CEOs personligt på din computer, hvem skulle det så være, og hvorfor? Jamen, det sjove er, at man behøver ikke at vælge. Altså, man kan jo have dem alle tre på sin computer, og så kan man bede dem alle tre om at komme med sit input, og så får man det. Det er jo den her 1000 eksperter i et datacenter tanke. Altså, så man kan også have Einstein på sin computer og få ham til at komme med input. Og som investor vil jeg nok gerne have Ken Griffin fra Citadel til at komme med input og lige stoppe mig, når jeg bliver for meget bullish og snakker Leopold-agtigt. Men ja, altså, jeg tror bare, de kan noget forskelligt. Altså, jeg synes, Jensen Huang er jo en sindssygt dygtig entreprenør og ingeniør. Han er også en gudsbenået sælger. Og Elon Musk er en gudsbenået ingeniør og first principles tænker. Altså, det her med at starte forfra, og så tænke tingene igennem. Altså, der er han virkelig skarp. Så ja, de kan noget alle sammen, og det er jo netop det, der er med self-recursive improvement, at hvis man nu tænkte den tanke her, og så tænkte, jamen nu har vi har New Deal Invest AI Lab, og så tænker vi, jamen den bedste at ansætte, det er nok Dario Amadei, så ansætter vi ham.
Men i en AI-verden, der kan vi have dem alle sammen ansat. Der kan vi også have Sam Altman og de andre ansat. Og det er egentlig det, der ligger også i self-recursive improvement, og det, der ligger i Sam Altmans singularitetsbegreb, at nu er vi der, hvor at computerne kommer til at være bedre til at udvikle og til at tænke sig om, end vi mennesker er hurtigere. Fordi før skulle vi have, hvis vi skulle have Sam Altman, så skulle vi lige have ham fløjet ind, eller på et Zoom-kald og have sat ham ind i tingene. Når vi så skulle have Elon til at hjælpe med noget, så skulle vi også have ham fløjet ind, men nu kan vi have dem alle sammen. Og i virkeligheden så om et par år, så har vi computere, som er bedre til at ingeniøre ting end Elon, og så videre. Og det er også noget af det, som Elon taler om på regnskabsmeddelelsen, at man kommer til at træne Grok på al den data, man har i SpaceX. Og SpaceX er det ultimative ingeniørselskab i verden. Den viden og den talentmasse, menneskeligt set, man har i SpaceX, er meget større end alle andre steder. Og det er så udgangspunktet for de computermodeller, som man kommer til at bygge i SpaceX. Og det er også en af grundene til, at jeg bliver så bullish på SpaceX, fordi at jeg tror, at SpaceX sådan er også en singularitet, altså er en abnormalitet. Der er så meget talent samlet i SpaceX, og en helt unik ingeniørånd samlet i SpaceX, som i en verden, hvor at udviklingen bare går hurtigere, så kommer det også til at betyde meget mere over 2 år eller 3 år, hvor at i den gamle verden, hvor udviklingen tog lang tid, altså tog en hel livstid og sådan noget, der mærker man det ikke så meget år for år, men det tror jeg, vi kommer til i forhold til SpaceX. Så det, vi ikke har talt om med SpaceX, det er alle de andre ting, som SpaceX kommer til at opfinde. Altså, og Elon talte om, at den nye satellit, den nye Starlink-satellit, siger han, det virker som extraterrestrial technology. Altså, at det virker som alien technology. Det er teknologi, der er langt foran det, vi kender på jorden, og det tror jeg at bare bliver accelereret, at det bliver den ultimative teknologivirksomhed. Og det bliver sindssygt spændende at følge med i, og det bliver sindssygt spændende at høre om, og det er 100% noget, som vi her fra New Deal Invest kommer til at dele vores tanker omkring, lægge videoer op omkring og informere jer omkring. Tusind tak for den her gang, Mads. I lige måde, Mathias. Vi sætter pris på jeres tid og rigtig god investeringsuge derude. Hej.